Så er der sat med is. Hvor hurtigt tror du kan spise den is der? 22. Det ved jeg da ikke. Hvor hurtigt tror du kan spise den? 20 sekunder. Det tror jeg fandme ikke hurtigt. Det skal du fandme ikke gøre. Galt. Hvad kan jeg sgu? Nej, det kan du fandme ikke. Skal jeg ved? Hvad skal vi ved der? Det kan du ikke. Jeg tror ikke på dig. En cheeseburger. Kan du godt? Jeg synes, du skal gøre det. Så kom der. Velkommen. Jeg sagde jo, du ikke skulle gøre det. Fandme dumt det der. Du spiser med is. Mr. Worldwide.